Como que no lo dije, ¿no? Ikke mere. Nej, ikke mere rundt. Fordi nu skal den ikke flyve længere. Ja. Se lige, hvem der kommer der. Hvem er ham i den grønne jakke? Der kom der en mere, vi kendte. Det er Anton. Så vink en flade. Vinke. Vi ser ingenting. Gud. Vinke. Kan du se, hvem det er, Anton? Derude. Hvem er det, der går der? Hey. Hey, nogen, der ser nogen.